spillet en halv time, og Brøndby har vel ikke haft et skud på mål endnu. De har ikke haft et hjørnespark. Jeg kan se skudstatistikken. 4-1 altså i Hobro. Favør! Nu står der også 1-0 på måltavlen. Det er så flot sparket ind, det der. Mads Jessen, der sparker den i nettet. Han bliver altså også matchvinder. I april måned er det de her to klubber, de mødtes. Super angreb. Meget, meget smukke mål. Vi talte om det allerede tydeligt med Mads Jessen og Martin Mikkelsen, der falder rigtig fint ind i banen. Finder de her rum. Brøndby bliver trukket skævt her. Den lange aflevering over imod. Morten Bæk hætter af, lægger til siden her, og så sparker han hurtigt. Kort aftræk, hurtigt spark inden for målrammen, og den er i mål. Det er et super mål, og i øvrigt også rigtig, rigtig flot spillet til siden af Kasper Poulsen, midtbanespiller. Ude i Brøndby i aften. Mulighed der, og så står det 2-0. Afslutning, det er Anders Egholm. De står som salgstøtter dernede i Brøndby-forsvaret, og en kæmpe overraskelse der undervejs her ude på Vestegnen. Anders Egholm scorer. Ser et Brøndby-hold, som er overmatchet, som er udspillet af modstanderne, de halvprofessionelle spillere fra Hobro. Prøv at se her engang. Egholm bakker, falder herover. Bolden får lov til at gå videre over til ham, og han er fuldstændig frigjort i det her. Jeg tror, det er... Jeg synes, det ligner Eriksson, der skal følge med ud. Ja, det er faktisk med, at Lukas Radetski, han kommer til at lave selvmål. Prøv at se, han flyver ind på foden af ham. Bum. Kasper Poulsen, der lige fik et slag på hoften der. Han får forvridning, frispark til Brøndby. De er måske også ved at være lidt trætte på brugerne. Ja, afslutningsmulighed, selvfølgelig er det Andrew Hjultager, der forsøger det her. Det kunne næsten ikke være andre end ham. Men det er godt. Hurtigt taget frispark. Jeg håber, vi får hele sekvensen med. Der bliver frisparket begået. Og vi nærmer nogle gule kort her også, må man sige, for der er blevet lavet mange. Og så denne her 1-2. Godt set, synes jeg, af Eriksson. Ja, Hjultager, der bare sætter den hurtigt i gang. Dyb bold op mod Elman, der lægger den til rette for Pukki. Stor redning, det er Jesper Rask, som også stod godt mod OB. Jeg kan godt lide det. Det er et rigtig godt angreb. Godt lagt ned af Elman, der sparkede også fint for Pukki. Men Jesper Rask, han har jo den der ro, der skal til for at være en rigtig god målmand. Han har også en god sæson sidste år. Jesper Rask. Der var lidt tvivl om ham, om hans niveau holdt til AK Superligaen, da de rykkede op, men jeg synes egentlig, han har fået givet svar på tiltale. Det er også en god vinkel. Dyb bold op mod Elman, der lægger den til rette for Pukki. Stor redning, det er Jesper Rask. Ja, det trækker lige udskiftningen, for han skal ned og hjælpe til i luftrummet med Morten Bæk. Skud. Forsøg der, den bliver også rettet af hjørnespark til Brøndby. Men det er simpelthen en fornøjelse at se Justesen også. Her vinder han en hovedstødsduel, så kommer sparket der, og ikke Egholm. Det går altså ind, hvis du ryger forbi ham. Men det er en fornøjelse at se de 2 meter.